irriterende for anden hjemmekamp i træk. Taber vi på grund af nogle omstændigheder, som vi ikke selv er herover. Velkommen til Åndernes Magt. Inden den 24. november havde AaB på 2 måneder tabt 4 af 5 hjemmekampe. Nederlagene blev ved med at komme, tilsyneladende uden en logisk årsag. Vi besluttede os for at prøve at forklare det uforklarlige. Andrew Parson er et medie fra England. Et medie er en person, der er i kontakt med den åndelige verden. Da vi tager ham med til Aalborg Stadion inden kampen mod FC København, ved han ikke noget om, hvor han er og hvad der har fundet sted her. Andrew Parson vil nu tilkalde en ånd, der kan tale gennem ham, så han kan finde ud af, hvad der er galt på Aalborg Stadion. It is a spirit, apparently a German carpenter from the 18th century. Yes. I was a cabinet maker. And first of all, let me point out that this place is not haunted, but it is marked by events. If I can use this body, I will take a look around here. Tilsyneladende besat af en ånd, bevæger Andrew Parson sig nu rundt på anlægget og renser det. Something was removed from here. Vi må have en smed ud og få svejset det der væk. Nej, men nedstryger for den der. Simpelthen. Whatever it is, it's still here. Little tricky dicky iron bar. Remove yourself and your entity from this facility. It should be gone now. Yes. I definitely sense something here. I was a very angry person. Ja, du stopper lige nu. Tak. Angry man. Remove yourself from this ground. I sort of sense something in this area. Quite what happened and to whom it happened, I'm not sure, but this area is clearly marked. These things leave a mark. It's quite funny. This word Gaxe keeps popping up in my triggy-dicky head. Gaxe. Go away. Andrew Parson har i sin trance ramt plet 3 gange. AaB fik fjernet en jernstang fra målet. Peter Rudbæk var vred på en kameramand. Og farven Jakob Gregersen med kælenavnet Gaxe skvattede i spillertunnelen. This place is clear. Og så et dybt beløb. Lad os se, om han slutter med manier. Christian Christiansen, kan han komme på skudhold? Ja, det kan han godt. Det er fremragende af Christian Christiansen. Sådan. I dag er vi tæt på at være optimale i vores præstation, og mange spillere præsterer på grænsen af, hvad de kan. Dette var Åndernes Magt. Du må selv, om du vil tro på det, du har set i dette program. Men helt ærligt, du kan da ikke være så snot dum at tro, at den tysk snedgård virkelig har hjulpet AaB. Dit naive, venstreorienterede hasvarv. Videnskaben har vundet. Der er ikke mere at komme efter, ikke mere at opdage for mennesket. Menneskeheden er nået til vejs ende. Udviklingen stopper her.